Jeg er jeres nye klasselærer, Michael. Derudover så starter der altså en ny pige i klassen. Tag rigtig godt imod Mia. Sidste år var jeg jo den nye dreng i klassen, og jeg synes, at alle fortjener en god start. Er det ikke rigtigt? Hvorfor skriver du med Mia? Hvad har du gang i flere piger? Kæmpe player. Hvad fanden? Michael, du var ikke seriøs med den pige på skolen, vel? Du var bare et rygte, ikke? Nej. Det er faktisk grave alvorligt. Men altså, der sker jo ikke noget, så længe I holder jer væk fra skolen. Michael, kan vi ikke lege viskelej? Det var da en skøn idé. Hvis I leger viskelej, så går jeg ind og henter nogle snacks inde på skolen. Jeg tror så ikke, det er sådan en god idé, hvis jeg siger det. Jo, kom nu, Malvin. Mia er en voldelig psykopat. Så, venner. Så er der dejlige chips, og så videre. Går det godt med viskelejen. Shit, hvor er Mia henne? Hun er ikke gået ind på skolen, vel? Prøv at høre, venner. Lad os lave nogle grupper, og så finder vi Mia, okay? Så må chipsene vente til senere. Kom, vi skal komme afsted. Altså, skal vi ikke bare gå tilbage til campen? Vi kan da ikke efterlade Mia helt alene inde på skolen. Ej, hvorfor går du så meget op i Mia? Altså, du kender hende jo engang. Altså, hun er måske ikke helt fremmed. Altså, jeg vidste. Mia, hun er fuld af løgn. Det er også derfor, jeg blev nødt til at tjekke hendes mobil, for at se, hvad hun skjulte. Hvor kender I så hinanden fra? Hvad gjorde du? Tjekkede du Mias mobil? Så det er jo din skyld, at hun er stukket af. Og hvad så? Altså prøv, hvis det de piger skriver rigtigt, så har jeg bare gjort klassen en kæmpe tjeneste. Du er simpelthen for meget. Jeg går ud og leder efter Mia selv. Der fik Mia! Ej, godt gået! Ej, sorry. Helt ærligt, vi kunne bare ikke lade være, vel? Det var virkelig, virkelig sjovt. Sorry, hvis den der pranken var lidt for voldsom. Altså, er du slet ikke ked af det? Hvilket? Der blev bare sagt, at du var en voldelig psykopat. Altså, det passer jo ikke. Men, altså, det var jo kun i viskelejen. Jeg har også hørt, det var derfor, du flyttede skole. Er det ikke rigtigt, at du brækkede benet på en af dine klassekammerater? Det er jo bare et ondt rygte. Præcis, og onde rygter, dem skal man slet ikke stole på. Altså, hvem stoler du mest på? Mig eller Mia? Altså, lige i det her tilfælde, stoler jeg faktisk mest på Mia. Hvorfor dropper du ikke bare det dumme rygte? Så kan I jo starte på en frisk. Så det hele er også bare din skyld. Min skyld? Hvad mener du med det? Altså, jeg hørte dig jo snakke med drengen om, at du har gang i flere piger. Og så finder jeg ud af, at du ovenikøbet også kender Mia og skriver med hende. Altså, hvad fanden er det for en kæreste? Altså, jeg er ked af det. Det er ikke godt nok. Altså, hvis du ikke fortæller mig alt om dig og Mia, så slår jeg op. Altså, så skrid med dig. Altså, vi er færdige med hinanden. Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg spiller Molly i klassen. Hvis du vil se de helt nye afsnit af klassen, kan du op herind på DRTV og se den nye sæson. Hej hej.